Jeg har været hjemløs i 10 år, på grund af, at jeg ikke kan få lejlighed. Jeg ikke kan få lejlighed, på grund af, at jeg ikke kunne få børn. Så gik mig og min fyr fra hinanden, og jeg blev hjemløs og boede forskellige steder i Grevinde Danner og ude på Jagtvejen. Så var jeg hjemløs lidt af hver hist og bist. Men til sidst fik jeg værelse ude på Kofoedskole og ventede der omkring 10 år for at få lejlighed. Jeg er meget glad for jeres indsats med at hjælpe de andre kvinder, hjemmeløse, og håber at blive ved med, at det bliver. Man kommer mere dybt end anden ved, når man er kvinder. Når mænd ikke er til stede, så hjælper man mere hinanden og snakker om dybt, hvad man har oplevet, synes jeg. Jeg hedder Tina, og jeg er 42 år. Jeg har været hjemløs i 8 måneder. Jeg er ikke hjemløs nu, men jeg har været det. Men jeg tænker også, at vi har andre ting til fælles end bare hjemløshed. Tvangsfjernede børn. Er der i hvert fald mange af os, de kvinder, jeg har snakket med herinde, som også har børn, der er tvangsfjernet. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er værst, at være hjemløs, eller og børn, der er blevet taget fra en. Det er næsten lige slemt, synes jeg. Jeg har ikke ret stort netværk, og jeg har ikke rigtig nogen veninder, og så det er sådan meget socialt, jeg får ud af at komme herinde. Og også det der med, at nu vi laver mad herinde og spiser sammen, det synes jeg også er, det kan være lidt træls. Jeg får ikke altid lige spist så meget derhjemme, og heller ikke altid måske lige rigtig meget råd til det, så det synes jeg, det er en rigtig god ting. Jeg har været hjemløs flere gange igennem mit liv, fordi jeg har borderline. Tror jeg nok, det er derfor. Altså, det har gjort, at jeg samtidig har været lidt for ustabil, og egentlig bare smuttet fra min lejlighed, eller ikke kunne holde ud at være der, hvor jeg var, haft rigtig meget smerte i mit liv, rigtig mange ting at slås med. Og når jeg ikke kunne holde ud mere, så smuttede jeg fysisk fra, hvor jeg egentlig skulle opholde mig. Så det har samtidig fået mig ud i nogle lidt uheldige situationer. Jamen, jeg har rigtig svært ved at hænge ud sammen med andre piger. Jeg har rigtig svært ved relationer. Det har jeg stadigvæk. Her har jeg June til at reflektere med, og lade det gå galt på de andre piger. Så det her det er på en måde også en øvegruppe for mig i at have relationer til andre kvinder. Og samtidig så har jeg vores gruppemor til at hjælpe mig med at få det til at lykkes for mig, eller i hvert fald nogenlunde gå derud af at være sammen med de andre piger. Det sætter jeg også stor pris på. Men jeg synes, jeg har fået rigtig meget tryghed. Jeg har vidst, at der var et sted, hvor jeg kunne gribe ud, når der ikke var andre steder at gribe hen. Så det har været min tryghed i over et år nu, hvor mit liv har været utroligt tumult og rundt omkring. Så har jeg haft et sted at gribe hen.